Jamen det, at Aarhus Universitet de er en integreret del af midtbyen, det gør, at man som studerende føler sig som en del af byen meget hurtigt. Altså det er ikke kun fordi Aarhus Universitet ligger der, hvor det gør, men det er også fordi, at byen er god til at inddrage de studerende. For eksempel så her på Ingeniørhøjskolen, der er vi blevet inddraget i det, at Aarhus er europæisk kulturhovedstad i 2017, ved at vi har fået mulighed for at lave et projekt, hvor vi skal vise Aarhus, og det skal vi så selvfølgelig gøre med den faglighed, som vi lærer heroppe.